Hagrid. Han er så stor, at jeg knap kan se op til hans hoved. Goddag. Ha' en god dag. Jeg fandt et hemmeligt sted bag en reol i dag. Du kommer for tidligt til timen, Harry. Så skal jeg vise dig en ny besværgelse, jeg har lært på egen hånd. Besværgelsen, jeg har lært, hedder Alohomora. Den kan åbne ting, som er magisk låst. Lad nu være med at rode dig ud i problemer med den. Dette er symbolet for Alohomora. Når jeg standser, skal du holde musikknappen nede og lave det samme mønster, før du igen slipper knappen. Virkelig godt klaret, Harry. Professor Flitwick vil belønne dig med mindst 10 kollegiepoint. Øvelse går mester, så prøv igen.
kun er gennem denne dør. Velkommen, unge magikere. Jeg er professor Flitwick, og i dag skal vi lære svævebesværgelsen Wingardium Leviosa. Se nu, hvordan man laver det korrekte Wingardium Leviosa-symbol. Når jeg standser, skal du holde museknappen nede og følge mønstret, hvorefter du slipper knappen. En fantastisk indsats, herr Potter. 5 point til Gryffindor. Prøv at gøre det en smule hurtigere denne gang. Wingardium Leviosa. Fremragende teknik, herr Potter. 10 point til Gryffindor. Lad os fortsætte med lektionen, herr Potter. Wingardium Leviosa. Første klasses, herr Potter. 15 point til Gryffindor. Lad os fortsætte med lektionen, herr Potter. Wingardium Leviosa. Fremragende teknik, herr Potter. 20 point til Gryffindor. Nu kan du tage fat på Wingardium Leviosa-udfordringen for at indøve besværgelsen. Følg mig, herr Potter. Brug Wingardium Leviosa mod den statue og flyt den dernæst hen på den store plade. Wingardium Leviosa. Godt klaret. Nu skal du indsamle udfordringsstjernerne. Jeg venter på dig ved slutningen. Held og lykke, herr Potter. Oh.
Flipendo. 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 Otto! Flipendo. Flipendo. Wingardium Leviosa. Tillykke, herr Potter. Du har gennemført udfordringen. Du har indsamlet alle udfordringsstjernerne. 20 point til Gryffindor. Du må gerne gå. Wingardium Leviosa.